Er det ikke bare skønt vejr nu, det? Det er så lækkert. Jeg synes altså virkelig, det er skønt med den her sommer og de her lange sommeraftener. Og man bare kan sidde i haven med familien, og børnene går på trampolinen, og det er så skønt. Jeg skal altså lige og se, hvad de laver. Åh, nej, nu er de ved at rive min... Åh, nej, det er min ben. Jeg har gået så langt i dag. Hvad har du lavet, Susanne? Åh, Susanne, det hedder din mor. Hvad laver du, Thomas? Thomas, jeg har fået krampe i benene, og jeg har gået så meget af det. Har du? Ja, og du har løbet 12. Du er ikke rigtig klog. Du er alt for sej, skat. Ja, jeg var træt. Men det går meget godt. Sej, du har løbet 12 kilometer. Det er så flot. Tak. Det må jeg sige. Du er også sej, skat. Bare kom an, daddy. Er morfar god, Holly? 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 Hvor er din morfar henne? Er han god til at kaste med bold? Og Sofia kan altså noget med en bold. Ja, hun kan altså noget med en bold. Håndbolden kalder. Du er altså rigtig god til at gribe den. Jeg lover dig, du skal gå til håndbold. Ja, hun er altså virkelig god. Men... Der er også flere, der har sagt til mig... Ej, nej, det er tjent. Ja. Hvad jeg vil gerne have hovedrollen i Sanne Ville Family. Sanne Ville Family. Sanne Ville Family. Eller Nette P. Sanne Ville Family. Ja. Det er også dig, ikke skal? Det er mig. Kom så. Sofia er altså rigtig god, når jeg er med en bold. Det er helt vildt. Det er min. Ja, det var sindssygt. Hvordan kunne du kaste så højt? Ej, du ramte Brian i hovedet. Nadia, hvordan kan du skyde den sygeste højde? Og ramme Brian i hovedet? Da du ramte min fod helt forkert. Ja, men du skød den sygeste højde, og så ramte du op på taget, og så ramte du Brian i hovedet. Ja. Sofia. Men Nadia, hvordan kunne du ramme Brian i hovedet, Nadia? Nadia, du ramte jo Brian i hovedet. Vil du lige se noget? Ja, bare du ikke rammer mig i hovedet. Det gør jeg ikke. Vil du lige se noget? Ja. Ej, du ramte Thomas i hovedet. Du var ikke så... Nadia, du er altså vild med en bold. Hun må ikke røre den bold. Nadia, du er psycho med en bold. Nadia, du skyder jo alle mændene i hovedet. Okay, jeg kan faktisk godt, det ikke regnet med. Han er gået til fodbold. Ham? Ja. Kan du ikke se det? Ja, ja. Mila vil være med. Ej, nu råber de, kom så daddy, altså. Ej, Nadia, du er farlig. Nadia, din papfar, han er bange for dig. Altså, jeg er bange for Nadia, når hun har på. Ej, Nadia, du er altså sygt med en bold, mand. Hvad sker der for dig? Nadia, det skal jeg tage i slow motion. Nadia, det er dig i slow motion. Family. Hvis du
Jeg er bange for jer. I skyder sindssygt med den bold. Hvad sker der for dig med hundene? Altså, crazy family. Nadia, jeg siger altså bare stejles naboer. Nej, det er til at starte naboer. Stakkels naboer siger bare, det her det er crazy family. Hva? Mille. Mille. Ej, de slås i af bolden. Ej, nej, jeg vil spørge, du sparer dig over det i hovedet. Hvad så, Sofia? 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 Ej, ramte den hold i panden! Hun ville give mig, så ramte bolden tykkermiddel. Ej, Holly, er du okay? Jeg finder ikke, vi har nu grader. Nå, Nadia, trøst hende lige. Nå! Hun rækker tyggegummi ud, så kram bolden derfra. Nå, du får en ny tyggegummi, skat. Vi må vist lige finde en ny tyggegummi til Holly. Ja, det gør vi. Hvad så? Det er også lidt utroligt, at hånden lige rammer tyggegummi. Nå, hun vil give dig tygge. Og så kom hånden derfra, så ramte den hånden, så tyggegummi faldt ud. Ja. Skal vi finde et andet tyggegummi? Har du tyggegummi? Jeg har meget derhjemme. Ja, jeg tror, vi har et inden skuffer i stedet. Det håber jeg. Ja, Holly, vi finder et nyt. Ja, Malle ved det. Ja, gå med Amalie. Gå med Amalie. Hun har sådan en lang tyggegummi oppe i skuffen. En kæmpe lang tyggegummi. Nå. Skal I ind og lave hemmeligheder? Nu overtager de der mænd den bold, Nadia. Kan du nå det? Ej, hvad laver I to hunde altså i sandkassen? Nadia, du er sej! Ja! Du er godt nok sej, Nadia! Og de der hunde, Nadia, de er totalt crazy i dag! Hvorfor går du så mærkeligt, Brian? Brian, hvad sker der? Hvad fik du, Holly? Fik du en tyggegummi? Ja. Det var godt, du fik et nyt, Holly. Malle, sko på! Malle, hun vader en tissel lige om lidt, Nadia. Det tror jeg desværre, at man skal have så sko på. Vi har så mange brændnælder og tisler. Men Brian, skulle vi ikke en dag til at fælde nogle af de træer her? Så vil der være meget mere plads. Der vil være meget mere plads, hvis man lige fældede det der, ikke? Og noget af det der, og så kunne man ligesom rykke trampolinen lidt indad. Nå, nu er det, nu kommer bolden. Nej, det er du ligner en, der er klar til at give en knytter. Nej, du skal bare være ordentligt. Nej, du skal sige til mig. Og hvad er du for sin? Nej, det er du dig.
det er kæreste mormor. Åh. Oh. Ja. Ej, Nadia, du kan virkelig skyde højder. Ja, der prøv at se den lille hund også af en kassen, Nadia. De leger dem helt syge vilde jagt. Hvad laver I to over i Sofias sandkast? Hvad laver I to? Nej, du må helst ikke bære en skat. Kan du huske, hvad der skete før, du bare, Milla? Det er ikke så godt. Total dejlig, men crazy family, vi har her. Det er Sanne Ville Family, og det er bedst. Nadia, kan du lige danse boogie-woogie? Hvad er det? Det er det, du gør med din papfar. Er det den måde? Det har det stort nu. Nadia vil gerne danse. Det er sjovt, skat. Hvad laver I to? Hvad? Nadia, du er også god til med en bold. Nå, er I trætte i tøvlen? Tak fordi du så med.